Jeg hedder Mathilde og skal have yoga for alle på Esbjerg Ungdomsskole. Styrker og smidiggør kroppen og får derved løsnet op for spændinger. Og derved så får vi meget bedre ro og overskud. Vi har det sjovt med udfordrende stillinger, og må ikke du bliver overrasket over, hvor meget din krop kan. Så hvis du vil blive mere smidig og få en stærkere krop, så er yoga for alle lige noget for dig.